Nu har der jo været nogle indlæg her, der har berørt noget af det, som jeg vil have, eller jeg vil fremlægge i min beretning. Og det er kun godt, fordi gentagelser, det fremmer forståelsen. Så vil jeg også sige, det bliver nok en time, så I må væbne jer med tålmodighed. Men vi har simpelthen fat i så meget, og som formand, så er jeg jo ansvarlig for, at I ved i hvert fald det meste, at vi foretager os. Og slutteligt, så kan jeg også sige til jer, det kan godt være, det ikke er så professionelt, som man ser i andre foreninger, men vores kontor har så umådeligt travlt med at servicere jer og passe på, hvad embedsmændene nu finder for gode ting. Så vi har på vanlig vis lavet vores beretning i Nordjylland, og det skriftlige, det er Anne-Marie Glistrup, og jeg har taget sig af, og min hustru, hun har lavet PowerPointet. Så er der en svipser, så smiler vi af det. For 2 år siden var det første billede i en beretning et bjerg. Vi var kommet over toppen. Vi havde fået mere gødning, og det var vi glade for. Sidste år var den brede bjørn indgangsbilledet som tegn på dem, der modarbejder os og vil ødelægge vores resultater. I år er indgangsbilledet fra en af vores store traktordemonstrationer som tegn på, at BL-fællesskabet er på vej mod målet, nemlig et landbrugserhverv, der bliver målt på præstationer og målbare konsekvenser og ikke føleri. Vi vil ikke være på tålt ophold i vores eget land. Vi er fødevareproducenter, der driver vores erhverv på faglig og forsvarlig vis, og vi er på vej. Vi har bevist, at det nytter at protestere. Det nytter at stå sammen. Det nytter at sætte fagligheden i højsædet, og det nytter altså også at gå i retten, når det er nødvendigt. Derfor er overskriften på årets beretning, det nytter. Vi driver en flot videns- og ressourceoptimeret landbrug. Det findes ikke bedre worldwide, og vi vil anerkendes for det, og vi vil reguleres fagligt og juridisk korrekt. Hørte du det, Ugilt? Det store samfundsbindue har i årtier slået langt ud til venstre, så langt som det overhovedet kunne komme. Nu er det så vendt, og vi har sejret på mange punkter. Flere af dem vil jeg vende tilbage til. For det første har vi fået mere gødning. For det andet har internationale forskere givet os ret i, at danske landmænd ikke reguleres korrekt efter EU's krav. For det tredje er grundvandsmålingerne sendt til fornyet vurdering. Loopmålingerne revurderes. Og endvidere er den såkaldt uvildige COVID-rapport blevet tilbagevist af BL med den konsekvens af, at kammeradvokaten trak den som bevismateriale i vores retssager. Minivådområderne har vundet over de ufaglige vådområder, og der er kommet en anden tone i debatten, og heldigvis for det. Vi kan samtidig tænke på tidligere sejre. Randzonerne væk. Det er blevet muligt at regulere efter målinger i kommunerne. Landmænd skal ikke betale for tilsynstekninger, og der er forhold omkring lysåbne arealer osv. osv. Det vil ikke så ringe endda. Medierne, den fjerde statsmagt, er en enorm magtbastion, som dagligt burde give os faktuel viden. Det sker ikke i Danmark. Det er næsten umuligt for BL at komme igennem i de landsdækkende medier. I andre medier har debatten heldigvis meget bedre vilkår. Nogle siger, at læserbreve i de regionale medier ikke er fint, men BL vil være der, hvor medlemmerne er, lige midt i Produktionsdanmark. Og det virker, og vi fortsætter. Vi glæder os over, at effektiv landbrug og maskinbladet bringer reelle oplysninger om landbruget, selvom det strider imod troen øst for Valbæk Bakke. Og vi glæder os rigtig meget over de 2 avisers stærke ledere, der med vid og bid bakker landbrugsfamilier op. Som modsætning har vi den kavlingvindende Berlingske Avis, der er uvederhæftig. Berlingske Avis er blevet en avis med en sag, ikke en avis med reelt oplysning. Og jeg noterer mig jo i går, at de skal have store nedskæringer. De nedskæringer skulle være meget større, end de planlægger, hvis jeg skulle bestemme. Og det gælder for i øvrigt flere københavnske medier. Der sidder ikke mange af dem derovre på rejse.
Reelt landbrugsoplysning er blevet en mangelvare. Derfor bliver vi i bæredygtig landbrug ved. Vi bliver ved med at besvare fordomme og følelser med fakta og reel information. Og vi bliver ved, selvom gentagelser hænger os langt ud af halsen. Det er rejselfuldt, og jeg håber, I holder den time her, der står foran jer. Bæredygtig landbrug har på den måde formået at flytte den offentlige debat. De københavnske meningsdannere har ikke længere patent på sandheden. Hverken Økologisk Råd eller Danmarks Naturfredningsforening betragtes nu som sandhedsvidner. De betragtes som det, de er, meningsmagere med holdninger. Og når DN finansierer en kælderrapport, fremgår det af medieomtalen, at Naturfredningsforeningen står bag og finansierer. Det fortalte journalisterne ikke før. Selv Jyllandsposten erkender nu, at debatten om ulven også handler om magt mellem embedsmænd i den herskede klasse og indbyggerne i Produktionsdanmark. Og hvis nogen skulle være i tvivl, så finder vi os ikke i fejlinformation eller mistænkeliggørelse. Vi er stolte af at dyrke Danmark. Vi er stolte af at være fødevareproducenter. Og vi fortæller om det. BL tør, hvor andre tiger. Nu til kommunikation. Flere og flere søger nyheder og oplysninger på Facebook, Instagram og Twitter. Derfor er det et vigtigt sted at placere faglige artikler. BL har opslaget hver eneste dag, og vi har mange gode, aktive Facebook-krigere, der kommer med saglige kommentarer. Husk, hvad Jeppe Søe sagde sidste år og gentog på vores ekstraordinære generalforsamling. Bland jer i debatten på Facebook. Like det, I kan lide. Kom med kommentarer kort, præcist og sagligt. Af den vej kommer vi længst. Det må ikke være de professionelle landbrugsfjender, der dominerer. Det har konsekvenser. Desværre har flere af vores medlemmer i årets løb været udsat for chikane, fordi de blander sig i debatten. Men vi lader os ikke skræmme. I BL-fællesskabet er der sammenhold og plads til gode samtaler om usaglige angreb og forslag til, hvordan vi kommer videre. Det nytter ikke med tomme skældsord og trusler, som vores modstandere benytter. Vi vil ikke trække ned på de andres niveau. BL fører faglighedens fane højt, selvom det er fristende at blive både perfid og ironisk. Det gør vi så ikke. Vi har en blonde, som vores første indlægshaver i dag sagde. Vi har en blonde. Vi vil ikke trække ned på de andres niveau. Lad vores modstandere komme en tur på landet og få rystet deres fordomme. Inviter byfolk ud. Ofte kender de ikke engang beboerne fra landsbyen, hvad der sker på en gård. Og vigtigst af alt, meld jer på banen, vær aktiv. I kan alle bidrage til arbejdet. BL wants you. Og hvis I ikke gør det, så er det mig, der står næste år og peger på jer. Vi har fået nogle ordentlige nogen over nakken i årets løb. Her er en af dem. I husker sikkert forsiden her. Den er uartig. Ja, den er svinsk. Kampagnen var selvfølgelig tilrettelagt i samarbejde med Danmarks Naturfredningsforening, de fremmeste landbrugshadere i Danmark. Adskillige brugsuddelere valgte at smide det famøse nummer af samvirke i skraldespanden. Hvorfor fører brugsen egentlig centralt krig mod de konventionelle danske landmænd? Hvorfor skal brugsen kriminalisere vores produkter? Brugsen trak der også ganske vist hårdt presset i land igen. Men selvfølgelig fortsatte Naturfredningsforeningen deres økokampagne. Og de skulle skamme sig. Naturfredningsforeningen er en topstyret, venstreorienteret organisation, bosiddende på Stenbro. Og nu kårer de jo så snart Enhedslisten, søns Maria Reumert Gerding som præsident. Herefter må foreningens politiske hensigter da være åbenbare for enhver. Kommer der flere useriøse kampagner, bruger vi krabasken igen. Brugsens kampagne var ikke den eneste, der blev kortere i årets løb. Også den famøse burgrisekampagne gik i stå, da landbruget stod skulder ved skulder. Rema 1000 tilbagekaldte en tilbudsavis med løgnagtige påstand og oplysninger i radioudsendelser blev berigtiget. I vores naboland, Sverige, blev brugsen dømt for en millionbøde for vildledende oplysninger.
Den vej kan altså også blive aktuel i Danmark. Der er heldigvis grænser for, hvad man kan tillade sig. Ja. Kampen om landbrugspakken har været central i året, der er gået. Landbrugspakken var et vendepunkt for de danske landmænd, men også et nederlag af dimension for vores modstandere. Mørke kræfter i samfundet bekæmper landbrugspakken og det paradigmeskifte, pakken bragte med sig. Mørke kræfter finansierer ensidig forskning og får særlig eksponering i medierne. Og der har været et hav af debatter om landbrugspakken. Vores modstandere har heldigvis tabt hver gang. Men det er farligt, fordi den mistænkeliggørelse, den breder sig. Og vi skal have stoppet den debat. Landbrugspakken er det vigtigste, der er sket for landbruget i årtier. Pakken betød, at vi igen kunne bruge vores faglighed. Landbrugspakken gav et spirende tro for en ordentlig fremtid. Og pakken har rent faktuelt betydet 254.000 tons mindre sojaimport. Og oven i købet trives vores grise jo bedre på dansk protein. Planterne har således kvitteret flot. Og allervigtigst, de danske landbrugsfamilier fik faglig luft, fordi vi nu udnytter vores egne ressourcer. Hurra for det. Miljø- og Fødevareministeriet blev på grund af BL's vedvarende kritik nødt til at få udarbejdet en rapport om Danmarks implementering af vandmiljøplanerne. Det var den såkaldte COVID-rapport. Rapporten skulle være en blåstempling af ministeriets arbejde. Det var den så ikke. BL beviste det igennem 7.000 siders aktindsigt. Vores journalist Jens Sillesen var begravet i dokumenter i ugevis, og da han dukkede op af dyngen og BL kunne fremlægge resultatet, trak kammeradvokaten efterfølgende COVID-rapporten tilbage som bevismateriale i vores vandplantage. Det var godt gået, Sillesen. BL påviste, at udarbejdelsen af rapporten ikke var uvildig. De myndigheder, der skulle undersøges, var dybt involveret i udarbejdelsen af rapporten. Kontakten mellem COVID og EU-kommissionen foregik igennem den undersøgte styrelse. De undersøgte myndigheder var fuldt vidende om, hvad der foregik før, under og efter undersøgelsen. Og sidst, og ikke mindst, ministeriet fik rapporten til gennemlæsning før udgivelsen. Det betød, at kritik af ministeriet blev fjernet. Rapporten blev således lavet med ført hånd, helt efter østeuropæisk standard. Og indholdet viser det også. COVID påtalte ikke, at de økonomiske konsekvensberegninger helt mangler. Her har I nogle gentagelser for, hvad Sønderby har fortalt jer. COVID påtalte ikke, at målepunkterne ikke var repræsentative. COVID fortalte ikke, at man hævede målestedernes placering i jorden, således resultatet giver øget nitratindhold. Og COVID fortalte ikke, at man ændrede definitionen af grundvand løbende. Jeg kan blive ved en uendelighed. Det burde ikke være nødvendigt at søge aktindsigt om alt, men det er det så. COVID-rapporten skulle blåstemple hele arbejdet omkring vandmiljøplanerne. Det kom den ikke til, og nu er den forhåbentlig død. Statens håndgangne projekt med i det rådgivende ingeniørfirma COVID er og bliver et problem. Det er også COVID, der har udarbejdet den store naturplan for 7.000 hektar i Sønderjylland, uden at tage hensyn til landbruget. BL holder skarpt øje med COVID med de mange offentlige opgaver. Deres arbejde bærer præg af, at man ikke bider den hånd, der fodrer en. Under arbejdet med landbrugspakken var alle enige om, at den nyeste viden skulle benyttes, og at man naturligvis skulle lave et nabotjek. Derfor blev 5 dygtige forskere fra vores nabolande sat til at lave en videnskabelig evaluering af kvælstofmodellen bag vandområdeplanerne. Her så vi for et gang skyld et panel, der kunne arbejde både hurtigt og effektivt. Og efter et halvt år kom det med både ris og ros.
De internationale forskeres rapport fik ikke meget omtale i brostensmedierne. Rapporten er ellers meget betydningsfuld. Rapporten bekræfter BL's faglige standpunkter, hvor forskerne slog fast, at den ensidige fokus på kvælstof er forkert. Fosfor skal medtages, har du sagt N, skal du også sige P. For at opnå en god økologisk tilstand i fjorde og kystvande, skal alle relevante presfaktorer, også fosfor, fiskeri, invasive arter med videre tages med. Der skal tages hensyn til de særlige forhold, der er i de enkelte vandområder. Mekaniske modeller skal anvendes frem for statistiske modeller, og det betyder flere målinger. Lysvækkel skal ikke benyttes som reguleringsredskab. Alle planter skal inddrages, ikke kun ålegræs. De høje kvælstofreduktionsmål er fastsat på et uklart grundlag og ikke på pålideligt. Og grundlaget for kvælstofreduktionskraven skal derfor nyvurderes. Og der skal ordentligt købet tages hensyn til årstiderne. De internationale forskere gennemholder dermed de danske kvælstofregulering. Den danske kvælstofregulering. Og de giver BL ret på alle væsentlige punkter. Og det vigtigste, deres kritik bygger på faglig indsigt. Vandplanerne skal på pause, og de kommer de med enten det gode eller det onde. Dansk grundvand har det godt. Det findes ikke bedre. Vi drikker det urenset, og det findes under landbrugslandet, der hvor vi pløjer og sår. Og vi i landbruget handler ansvarligt. Alligevel oplever vi, at kommuner efter kommune af forsigtighedshensyn uden nogen som helst målelig anledning lægger restriktion på restriktion på landbrug. På større og større områder etableres såkaldte gødnings- og sprøjtefri zoner. Det må høre op. Nitrat er ikke en trussel mod grundvand. Og moderne pesticider nedbrydes bevisligt i øverste jordlag. Det, der findes, er fortidens synder. Det skal siges, at der målelige konkrete problemer, så skal der skrides ind der. Men vores ejendomsret skal ikke udhules af kommunerne trin for trin. Heldigvis har vi nu fundet et nyt værktøj, som I ser bag mig, den såkaldte Jupiter-database. Her kan vi hurtigt og enkelt vise, hvad der er fundet i vandboringer på de enkelte landbrug og omkring dem. I den offentlige debat fokuseres på stoffer, der kan stamme fra landbruget. Det viser sig i denne database. Også andre stoffer kan skabe problemer. Derfor medlemmer, lyt nu, kontakt kontoret i Fredericia, hvis I har brug for oplysninger om jeres ejendom. Hvis der ikke er konkrete problemer, skal der ikke være restriktioner. Hvis der alligevel kommer restriktioner, er vi parate til at bakke straffesager op efter musketereden. En for alle, og alle for en. I må ikke lade kommunen tage jeres jord fra jer, hvis der ikke er grund til det. Nå, så kom der jo noget, der hedder målrettet regulering. Det hørte jeg også, som en gade talte lidt rosen om. Det er jeg meget uenig med ham i. For efter al den viden er fremskaffet, kommer så denne målrettet regulering. Og hvad går det egentlig ud på? De internationale forskere kritiserede implementeringen af vandområdeplanen. COVID-rapporten skulle hvidvaske planerne. Det gjorde den ikke. Og husk nu, hvad jeg sagde først. Grundvandet har det godt. Alligevel fortsætter de danske myndigheder med restriktioner med ensidig fokus på kvælstof, som om intet var hændt. Den målrettede regulering baserer sig på gamle begreber og gamle reguleringsmål med ensidig fokus på kvælstof. Situationen er ved at være noget grotesk. Der er ikke lyttet, og der er ikke målt. De grundlæggende beregningsmetoder om reduktion af landbrugets udledning må tages op til fuldstændig revision, og de internationale forskeres arbejde skal naturligvis inddrages, og der skal måles, før landbruget udsættes for nye tiltag. Der er reelt ingen som helst dokumentation for, at indbegrænsninger virker, og alligevel er indbegrænsninger brugt i vandmiljøplan 1, 2 og 3 og grøn vækst, og nu fortsætter man så i den målrettede regulering. Man fortsætter ud af en forkert vej. Det står helt klart, at fundamentet for landbrugsregulering er forkert.
Udvaskningen af kvælstof kan ikke reduceres med 6.200 tons inden 2021 og er i øvrigt unødvendig. 255.000 hektar agerjord skal selvfølgelig ikke braklægges, og det vil være resultatet, hvis landbruget skal opfylde målene, som de er fortolket nu, og det er ovenikøbet bekræftet af både Aarhus Universitet og SEGES. Planerne, som de ser ud nu, vil komme til at koste dansk landbrug det vanvittige beløb af 27 milliarder kroner. Og disse 27 milliarder kroner har naturligvis stor bevågenhed fra vores økonomiske samarbejdspartnere, ligesom landmanden selv knap tager disponere, når han ikke ved, om han er købt eller solgt. Grundlaget for vandplanen skal tages op og ændres. Når vi har hidkaldt de internationale forskere, skal vi da selvfølgelig lytte til dem. Nye indsatsplaner baseret på forskernes arbejde og målinger i virkelighed, det er det, vi har brug for. Nu skal vi tilbage i tid. Det er ikke nemt både at have mikrofon og briller og paryk på en gang, det er virkelig. Danmark er ikke det eneste EU-land, der har problemer med implementering af vandrammedirektivet. Danmark er ikke det eneste land, der har en referenceramme til en ukendt fortid. I Danmark er referenceåret år 1900, og det betyder, at vi skal opnå samme økologiske tilstand som i år 1900. Aarhus Universitet har genberegnet, hvad dette referencepunkt betyder. Forskerne er nu kommet frem til, at udledningen fra landbrugsarealernes rodzone i forhold til grundvandet er den samme i dag som i år 1900. Det må jo så betyde en gennemgribende revision af vandmiljøplanerne. Den nyeste viden skal selvfølgelig bruges, når en ny regulering gennemføres. Og den nyeste viden viser, at udledningen af kvælstof i år 1900 er højere end hidtil antaget. Så skal en eventuel reduktionskrav selvfølgelig rettes ned. Og så må jeg sige, det er da en fantastisk succes for os landmænd. Det er da en fantastisk succes for dansk landbrug. På trods af en enorm stigning i både udbytter og totalproduktion, er udvaskningen nu den samme som i år 1900. Grundvandet under landbrugsjorden har altså den samme beskyttelse som i år 1900. Det må betyde, at vi er i mål. Der er ikke behov for flere restriktioner af landbruget. Siden år 1900 er den danske befolkning mere end fordoblet fra 2,5 millioner til 5,8 millioner. Bybefolkningen er blevet 9 gange så stor fra 0,5 million til 4,5 millioner, mens landbrugsareal er skrumpet fra 75% af landets areal til 57%. Landbruget udledning af den samme fra rådzonen, det er da en kæmpe succes for os. Vi har mangedoblet produktionen både fra mark og stald, fra et mindre areal, uden at hæve udledningen fra rådzonen. Stop snakken om landbrugets næringsstofbelastning. Mål, hvor en næringsstofbelastning kommer fra. Se på tallene, stop restriktionerne og giv erhvervet den anerkendelse, de fortjener. Så kunne I godt komme med et bifald på det. I marken og i stallen, det er der, vi landmænd vil være. I arbejde som fødevareproducent. Det er her, de faglige udfordringer er, og det gode håndværk giver resultater for både afgrøder, klima, miljø og for Danmark. Regeltyranniet ødelægger dette håndværk. Regeltyranniet ødelægger arbejdsglæden og den faglige stolthed. Regeltyranniet er ikke miljøfremmende. Det er udelukkende et kontrolhysteri. Senest er vi så blevet pålagt en høstdato den 20. august for hovedafgrøden, når der er MFO-græsudlæg. Det er helt åndssvagt. Vi forlanger, at denne dato tager sig af bordet øjeblikkeligt. I BL er vi meget optaget af de muligheder, der er i præcisionsjordbrug.
Her samles en lang række data fra vores landbrug i en database, der kan hjælpe os med at gøde, så og sprøjte så præcis som muligt. Nu falder vi jo ikke på halen for sådan et værktøj. Moderne hjælpemidler skal, som alt andet, benyttes med sund fornuft og omtanke, og disse datasæt skal naturligvis ikke samles centralt og anvendes til kontrol. Disse datasæt skal myndighederne ikke kunne sælge til firmaer. Forskere, myndigheder og andre mener, det vil være en gevinst, hvis data, der genereres, bliver delt til alle. Man kan spørge sig selv, mon det offentlige, forskerne og firmaernes data også skal deles? Mon vi landmænd får adgang til andres relevante data til at optimere for dem? Nej vel, det er ikke det, de vil. Der holder deleriet op. Det er BL's klare opfattelse, at data, de vi får igennem præcisionslandbrug, er landmandens data til landmandens brug. Det kan blive et godt værktøj for den enkelte, men det skal ikke offentliggøres. Vi arbejder os igennem stakken. I kan tage det roligt. Loopmålinger er placeret 6 steder i landet. De er hidtil blevet benyttet til at skaffe viden om landbrug til udledning til rådzonen. Det er nu stået på i 29 år. Målesteder og sugesætter på flere loopstationer placeres i overlap, i lavninger og i markens udkant. Disse placeringer har påvirket resultaterne negativt i uhørt høj grad. Det er ikke fagligt holdbart. Målepunkterne er nu endelig ved at blive flyttet, men det tager alt for lang tid. Loop dur ikke. Vi har i BL arbejdet hårdt for at få dette afsløret. Tak til Anders Knudsen og til Alfred Olsen for jeres arbejde med at påvise disse kæmpe store fejl. Og vi er jo så heldige nu, at vi har fået en fuldgyldig erstatning i projektet Konkurrencedygtig Planteproduktion, kaldet Brokorn. Der er tale om et samarbejde mellem universiteter, planteforædlere, SEGES og bæredygtig landbrug. Projektets formål er at øge landbrugets konkurrenceevne ved at give et løft til udbytte og kvalitet, og til at undersøge udvaskningen fra rådzonen ved hjælp af korrekt placerede sugesætter. Det er skråt loop-systemet og benyt den nyeste faglige viden. Ja, vi bruger kemi på vores marker, men husk, vi bruger kemi med omtanke for at undgå det, der er værre. Helt ny forskning fra blandt andet Nina Sedergren på Københavns Universitet viser, at spiser man en typisk dansk kost, kan kemiindtagelsen sammenlignes med at drikke et glas rødvin hver tredje måned. Og så er den såkaldte cocktail-effekten da taget med. Vi må sande, at mange forbrugere og blog kommenterer disse oplysninger med, vi vil bare ikke have det givet. Så enkelt er vi landmænds beslutning ikke. Vi landmænd ser kemien som et hjælpemiddel, der giver en faglig mulighed for at producere gode og sunde fødevarer. På den måde fjerner vi de naturlige svampegiftstoffer, der ellers kan genfindes i forbrugerens mel eller dyrenes lever. Vi redder afgrøder for at gå til i insektangreb eller ukrudt. Også økologiske landmænd bruger kemi. Det er bare produceret af planterne selv. Eller af naturlige grundstoffer, som økologerne må anvende til plantebeskyttelse. Der er ikke et enten eller. Alle landmænd arbejder for at holde afgrøderne sunde og stærke, så planterne behøver mindst mulig hjælp af kemien. Begge produktionsformer kan være stolte af deres produkter. Men det er sværere at være konventionelt landmand end økolog, når det gælder debatten. Et eksempel er debatten om Roundup, der blev godkendt på et hængende hår. Det var en debat, hvor følelser stod over for fakta. Fakta er, at de europæiske kemikalieagenturs risikovurderingskomité samt eksperter fra 27 kompetente myndigheder her blandt Danmark, et amerikansk miljøagentur, der hedder EPA, og faglige fora i Canada, Japan, Australien, New Zealand og Færø konstaterede samstemmende, at glyfosat hverken forårsager kræft, genetiske skader hos mennesker eller forstyrrer reproduktion. Følelser er, at det internationale agentur for kræftforskning mener, at brug af glyfosat muligvis
kan medføre en øget risiko for kræft. Dette muligvis prægede debatten og medierne i Danmark, ja i hele Europa. At mistanken går på et bærestof i et enkelt af disse Roundup-fabrikater, ikke på Arktis-stof, blev aldrig fortalt. Det forties også, at alene dosis bestemmer, hvor giftigt det stof er. I vores moderne samfund benyttes kemi overalt. Der skal alt, og det skal altid anvendes med omtanke, og det gør vi så i landbruget. Senest har der været en debat om azoler, som vi benytter i svampebilledet. Er der dokumenterede problemer, skal disse midler naturligvis væk. Men for nærværende er der ingen dokumentation. I øvrigt findes der nye svampemidler, man godt ikke har fået godkendt i Danmark. Godkendelsessystemet er for langsomt. Og i hele debatten har jeg faktisk savnet kemikalieproducenterne. Hvorfor argumenterer de ikke sammen med os? Hvorfor har de overladt det til os brugere? Rødvin, salt og kaffe latte er giftigere end Roundup. Husk det. Først når man har forbudt disse tre, så kan man jo komme til glyfosat. Du må ret med et bifald. Ja. BL er ikke imod økologi. BL er for reel oplysning. Meningsdannere drømmer om total økologi i Danmark. Selv inkarnerede økologer ved, at det aldrig kan ske. Og vi forudsætter, at det må være sådan, at forbrugeren frit kan vælge, hvilket produkt de foretrækker, og landmanden frit kan vælge, hvilken produktionsform han ønsker. Oplysningerne skal være faglige og fair. Driftsformerne skal ligestilles. Forbrugerne skal betale den reelle pris. Naturligvis skal de det. Og vigtigst af alt, alle danske fødevarer er gode. Økologer og konventionelle producenter skal supplere hinanden, ikke skændes. Og jeg gentager, BL er ikke imod økologi. BL er for sand oplysning og ligestilling. Verden er fuld af møder. Man kan næsten møde sig ihjel. Og bæredygtig landbrug deltog i vand... Du noterer hele tiden, jeg bliver så nervøs. Siger jeg noget forkert? Nå, det er guldkornene, men du skal have noget mere papir, så. Jeg kan fatte mig i korthed, sagde han og så bebrejdende på mig. Ja. Bæredygtig landbrug deltog i vandrådsarbejdet landet over. Her skulle vandløb klassificeres og vurderes med lokalt kendskab til øjne. Mål og midler var desværre uklare. Der var lagt op til den helt store demokratiske proces, hvor alle interessegrupper var involveret. Men med de rammer, staten satte for opgaven, gjorde det arbejdet umuligt. Sikke noget magtværk. Uenighederne var fundamentale og kæmpestore. Landbruget fik mindretalsudtalelser ført til protokols, hvor det var nødvendigt. Og hvad så? Der blev indført et nyt begreb, jeg har aldrig hørt det før. Det hed økologisk potentiale. Med den betegnelse ønskede kommunalfolk og grønne organisationer, at alle vandløb skulle karakteriseres som naturlige. Jeg kan garantere for, at det var en sej død for os, der var med. Specielt når modparten slår fast, at også rørlagte vandløb er naturlige. Nu håber vi så, at politikerne de kommer til fornuft, når de skal betale regningen. Fordi vand skal kunne løbe. Vandløb skal renses op, ellers forsumper Danmark. Nu har man så startet noget nyt, det hedder Naturråd. Kan vide, om det bliver mere fornuftsbetonet. For vi skal jo naturligvis være med og argumentere imod grøn ufornuft. Vi skal påpege, at med enkle regler kan landmanden etablere flere biotoper. Vores grundholdning er, at landbrugets arealer skal respekteres, og naturen skal plejes på en måde, så den kommer til at blomstre og hverken mere eller mindre.
Så har vi noget i den lidt mere morsomme afdeling. Dansk Ornitologisk Forening har sammen med de sædvanlige sammenrend af naturfredningsfolk, rødgrønne politikere, DR1 samt Politikken blæst en historie op om, at 40% af sangfuglene er forsvundet fra Danmark igennem en 40-årig periode. Der er mange problemer med den undersøgelse. Et problem, der fremgår af fuglefolkets eget blad, hører til i den morsomme ende. Det drejer sig om hørelse. I ved alle, at ældre mand, som jeg, ikke hører så godt, specielt ikke, når det gælder høje, lyse stemmer. I de 40 år, fugletællerne har været i gang, er den gennemsnitlige alder af fugletællerne steget fra 35 til 65 år, og det er hovedsageligt mænd, der er fugletællere. Ornitologisk Forening erkender selv i deres blad, at det kan forklare fejltællingen. De gamle mænd har jo svært ved at høre det høje pip. Og hvis det ikke havde så store konsekvenser, så var det jo da meget morsomt. Jeg har ofte i mit arbejde som formand for BL følt mig mere som vandmand end som landmand. I år ingen undtagelse. Det har regnet umanerligt meget det sidste halve år. Der hvor jeg bor, er der kommet over en meter. Danmark er drivvådt, det er et mudder og plører, og det kræver handling. Vi vil ikke se til, at vores land oversvømmes. Vandløbsloven skal overholdes, og vandløb skal renses op. Alle dræn for marker og rør for bymæssig bebyggelse må sikres, så de igen er over vandspejl og kan lede vandet væk. Se bare, hvad der er sket i Paris, hvor Seinen ikke har været renset op i 20 år. De har fået en vandstandsstigning på 6 meter. Det er da noget. Vores afgrøder trives ikke, når rødderne står under vand. Miljøet lider under forsumpningen og forrådnelsen. Den sluger alt ilt og liv. Oven i købet udløser det en tikkende fosforbombe, fordi fosfor udfældes ikke som kvælstof løbende. Nej, fosfor udfældes primært ved brinkeauktion og med jordpartikler i forsumpet agerjord, når vandløbet ikke vedligeholdes. Vores arealer skal ikke benyttes til vandparkeringspladser. Det giver ikke blot regnvand og drænvand på vores marker, men også spildevand og slam. Kommunerne bør etablere minivådområder ved rensningsanlæg til opsamling af næringsstoffer og til opsamling af store mængder vand. Veldrænede marker med dræn over vandspejl kan sagtens optage over 200 mm ved et kraftigt regnskyl og successivt afvande igen. Her har I nationens vandparkeringspladser. Vores marker skal dyrkes, de skal ikke forsumpes. Huse, haver og veje skal ikke oversvømmes og ødelægges, som I ser på billedet her. Vi vil ikke have vores ejendomsret angrebet af en salami-taktik. Derfor skal min opfordring være til jer, kolleger. Hvis jeres kommuner ikke kommer og renser jeres vandløb op, så gør det selv. Det er ikke selvtægt, det er nødværge. Det er nødvendigt i kampen for at bevare ejendomsretten. Nødværge fungerede for nylig i Lønstrup-Klit. Nødværge fungerer ved randzonerne. Nødværge fungerer også i vandløbene. Man skal blot ture gå i gang, og vi bakker jer op. Der skal du notere. Nej. Hver gang det regner kraftigt, nu skal I se nogle tal, som vi får øjnene op for her. Hver gang det regner kraftigt, får så vand ud af rensningsanlæggenes regnbetingede overløb. Fra rensningsanlægs overløb udledes også uhomskæder, fosfor og miljøfremmende stoffer. Det er punktkilder, myndighederne straks bør få kontrol over. Overløb af kloakker er et punkt, jeg har haft med i beretningen hvert eneste år. Tallene for sådanne overløb er kun offentlige til og med 2015. Man siger fra styrelsens side, at det skyldes nogle fejl i sidste års opgørelse, og tallene de lader vente på sig. Jeg vil næsten garantere for, at vi ikke får de tal at se. Stigningen fra 14 til 15 har nemlig været næsten 15%. I 2015 er der ifølge statens egne tal løbet over 392 millioner kubikmeter urenset spildevand ud i de danske vandløb. Et astronomisk tal. Det er over 10 gange så meget som al den gylle, der produceres i Danmark.
Her er der nemlig tale om 33 millioner tons. 392 millioner kubikmeter urenset spildevand løber ud i vores vandløb. 33 millioner tons gylle bliver udråbt som et problem i den offentlige debat, og den løber der ikke ud, men den bliver spredt og lovmæssigt over vores marker og gøder vores afgrøder. 392 millioner kubikmeter, nu kan I huske det tal, 392 millioner kubikmeter urenset spildevand direkte i vandløb betyder intet, siger myndighederne. Det bliver jo for tyndt. Ak ja, moral er godt, dobbeltmoral er forfærdelig. Nu må kommunerne altså få styr på det. BL har længe kunne se, hvor det var hen. Derfor stævnede vi den danske stat lille juleaften 2016 i vandplansagen, mens tid var. Sagen handler om EU's vandområdeplaner, og argumenterne er, Danmark har ikke undersøgt konsekvenserne, som EU forlangte. Der er ikke sammenhæng mellem de danske kystvandes miljøtilstand og de byrder landbrug, der er pålagt. Kravene til landbrug vil næppe betyde bedre miljøtilstand, og omkostningerne for landbruget er ikke belyst, selvom det er krævet. Det er ikke, og der er ikke mål på miljøindsatsen på den krævede måde. Vi fortsætter retssagen, der går sin langsommelige gang i systemet. Vores advokat, Hans Sønderby, som I har hørt i dag, fortalte inden generalforsamlingen om status på retssagen. Vandplansagen er ligesom de andre sager, BL har kørt ekstremt omfattende. Men heldigvis kan advokatens store hjernekapacitet overskue alle hjørnerne. Vi bruger rigtig mange kræfter og rigtig mange penge på den sag. Og ja, det tager ekstremt lang tid. Og ja, vi må tåle. Vi skal bare nå i mål. Vi oplever jo i større og større grad, at når domstolen skal dømme i disse faglige komplicerede sager, har de svært ved at sætte sig ind i de faglige forhold. Derfor vindes en retssag ikke alene i retssalen. Domstolen skal påvirkes af den offentlige debat. Også derfor er BL så aktiv i debatten. Og debatten virker. For et par dage siden blev jeg kontaktet af LRF's formand Martin Mahl. De havde nu indset nødvendigheden af vores vandplansag. LRF bakker nu moralsk op. Jeg tilbød dem selvfølgelig at blive biintervenenter. Det afslog man. For sagens skyld er det rart, at LF nu ser sandheden i øjnene og bakker op. Det hilser vi selvfølgelig velkommen. Men mere var nu på sin plads. Men det er meget vigtigt, at Claus Nergård, formand for Østlige Øers Landøkonomiske Selskab, Poul Fritzner, som er til stede i dag, formand for Østlige Øers Landbrugsforening, i pressen bakker voldsomt op om BL sag. Det glæder os meget. Vi har brug for det. Vi må håbe, at disse modige foreninger på et tidspunkt vil være biintervenenter. Og i dag, dagens avis glæder jeg mig så over, at Mogens Dahl fra Landbrug Syd også bakker op. På den anden side kan jeg så konstatere, at LRF's kvægformand Christian Lund siger til sine medlemmer, at de skal slagte en god del af deres kvæg og braklægge en stor del af deres jord. Altså, hvis de skal opfylde de foreslåede vandplaner. Og det er netop det, BL vil forhindre. At både kvægformanden og ministeren bakker op om gennemførelse af en så gennemgribende og urimelig implementering af vandplanen og til med for bifald af tilhørende, det forstår jeg ikke. Nu til økonomi. Renten er lav. Det forgangne års gunstige situation for produktionen må betyde, at mange flere landmænd bliver opgraderet til en lavere rente. Og ikke mindst til lavere bidragssatser og gebyrer. Nogle steder har forsigtighedsprincippet og grådigheden fået overtaget. Det viser flere bankregnskaber. Meldinger fra kreditforeningerne er heldigvis positive. Jord er stadig hård valuta. Men der er også udfordringer. Landbrugets samlede gæld er, ifølge Danmarks Statistik, der er jo altid lidt bagud, vokset til 353 milliarder i 2016
fra 342 milliarder i 15. Forhåbentlig har mange fået betalt af på gælden i 17, så den er lavere i dag. Renten er faldet. Renteudgifterne i 16 var på 8,08 mod 8,3 i 15. Det bør komme erhvervet til gode. Og her kommer en appel til banker og kreditforeninger. Mand jer nu op og støt dygtige landmandsfamilier. De findes ikke bedre i hele verden. Er renten på vej imod en 2-cifret procent, at det ikke er rimeligt. På den måde skubber man til en hældende virksomhed. Hvis en bank ikke tror på en landmand, så stop bedriften i stedet for at pine livet helt ud.